Ja, ja. Der er vi sgu klar til flyvning i morgen også. Jeg heller ikke sidde og være så klar. Vi ned nu, Klav? Du har ikke set den strip, der er til at, sådan en advanced strip, til at tage rundt om. Den var der jo heller ikke her for nu. Ja, det tror jeg nemlig også. Prøv at lave 180 snart. Det kan godt være rigtigt.